God aften. Lad os lave noget varmt mad. 6:15. Så der er nogle gamle kartofler. Så jeg har kun brugt min kassekredit en enkelt gang. Så jeg synes bare, at jeg skal spise de der resten af de kartoflerne. Der er nok lige 10 gange kartofler. Tænden for 7. Skal sådan set bare bruge de der pølser, også gør 6,5. De skal bare sådan nogenlunde bruge. Nu skal vi lige have noget fedtstof. Men altså kun gøre en ting ad gangen, jo. Jeg skal tænde ovnen. Så lad os lige smide noget fedtstof på stegepanden. Fordi når de der pølser er færdige, så skal vi bare skrue ned på en, når jeg synes, de har fået nok. Så vi gider godt op. Jeg gider godt at spise mad, men jeg gider ikke at lave det rigtigt. Ikke i dag. Ej, det er lidt irriterende at stå og skrænke kartofler. Så jeg skal fat i en margarine mere. Prøv lige at strække tid nu. Med at bruge penge og penge og kaste. Det tror jeg nok lige, at den faktisk falder. At det er afgørende, at min kaste lige faktisk falder til februar. Så der er en sæt sovs her. Der er lang tid. Der er 14 dage i morgen. I morgen er der 14 dage til min YouTube-penge kommer. Så jeg kan ikke tage 10 gange ned i Lidl og handle for 100 kroner, når jeg kun har 700 kroner på min kassekredit. Det var skørt, at jeg mener, at jeg slet ikke bruger nogen af de penge. Så jeg prøver fra februar. Jeg prøver fra februar, så når jeg kommer måske 4.000 YouTube-penge, så gemme dem. Og så er der 3.000 tilbage til mad og så. Min førtidspension. Gamle mor giver en 1.000 kroner til tanke på benzin, som hun skulle have haft før jul, og så som hun aldrig fik. Har hverken fået julegave eller noget som helst. Jeg fik de her shorts her. Nogle rubbel shorts. Og underbukser også, så fik gave for mange 100 kroner. Og mad og så. Så mad har jeg så betalt for. Jeg mangler at give en gave der. Det er så penge til benzin. Se TV-avisen nu, som 10 minutter, fordi der sker så mange åndssvage ting rundt omkring i verden, jo. Lad os lige putte noget vand i gryden. Og tænde. Men så er 100 år. Så er 100 år og skrællet kartofler. Så det er altså meget nemmere at lave ris.
Så lad os tænde, fordi det er så koldt, så er 100 år smelt. Lad os gå op på 7, for det tager lang tid at smelte. Nu så tænd på det her. Sovsen er i ovnen. Så har jeg lige været til kartofler. Og nogen har det ikke så godt. Jeg kan godt skrælle, hvad der nu bliver i det her. Så er der 4 pølser. Jeg kan godt nøjes med 3. Så vi skærer spidserne. Vi kan også skære pølserne. Så bare lige skære spidserne. Lige pølser der, så laver så bare 4. Jeg kunne også bare stege 2 pølser, som virkelig skulle spare ris med sådan 2 pølser i små skiver og ketchup. Det er bedre end ingenting. Vi gider så ikke stå og stege 2 pølser der. Nej, det her. Det her 2 pølser, det kunne man godt nøjes som med en gang ris. Ketchup og sådan noget ristet løg henover. Så det her er 3 pølser, det er sådan mere passende, synes jeg. Det er 3 pølser, det der. Men 4 er bedre. 4 er bedre end 3 pølser. Men jeg skulle bare bruge de sidste kartofler der. De er ikke sådan særlig meget ris faktisk. Der er kun 2 pølser her. 2 pølser deroppe og så en hel en her. Det er nok så, så 3 pølser pastaskruer. Det er nok til YouTube-pengene kommer. Så skal kartofler. Så jeg skal lige ind og spare TV-avisen om sådan 5 minutter over halvet, så vi starter TV-avisen på replay, for jeg kan ikke nå at gøre det her. Så der var der en kartoffel. Der var en mere. Så skal vi lige se, hvad klokken er. Så det skal nok smage godt. Der var en kartoffel med, så lige rører rundt. Så
så kommer fedtstof på alle de her pølser. Yes, jeg skulle se, hvad er klokken. Den er 25, så det passer meget godt, men jeg kan lige nå at stoppe videoen. Så jeg steger de pølser. Og det er kogt kartofler.